FOK-spilleren Lykke Frank Hansen er udtaget til det grønlandske landshold. Hvordan fik du det at vide? Min landstræner han ringede til mig, og så sagde han, at han gerne vil beholde det hold, han har udtaget fra sidste gang, de havde Norca. Og så fortalte han mig så, at han havde plads til, at jeg skulle være med. Og det blev jeg rigtig glad for. Hvad betyder det for dig, at du skal spille for netop Grønland? Jeg er jo grønlænder, så det betyder rigtig meget for mig, at Grønland skal med til VM efter rigtig mange år, de ikke har været med. Hvordan forbereder du dig til et VM? Altså, jeg træner rigtig meget fitness lige nu og håndbold og prøver at fokusere på, hvad er det, jeg er god til, og så tage det med mig. Det er jo allerede den 24. november, du skal møde til landsholdssamling. Hvordan tror du, det bliver? Det bliver dejligt at spille med pigerne igen og træne sig klar til VM. Og ja, det glæder jeg mig rigtig meget til. Det bliver også rart at kunne tale sit eget sprog. Ja, vi taler grønlandsk og dansk. Vi taler meget dansk, fordi vores landsholdstræner han dansker. Så, men det bliver dejligt at se med alle pigerne, man har kendt i mange år. Nu skal jeg jo ikke afsløre din alder, men du er jo ikke helt ung som håndboldspiller. Tror du, de mange års erfaring, at det kan gavne det grønlandske landshold? Ja, nu har jeg været med i landsholdet i rigtig mange år også, og jeg er den ældste på holdet, så det kan jeg sagtens. Altså. Så alder er ikke nogen hindring? Alder er ikke nogen hindring. Jeg ser heller ikke gammel ud. Jeg holder mig meget godt.